McDonald's bliver spist af fede Rumble. Du er så fed, du kører i en transit, din fede parsit. Ha, yeah. Du spiser som slik, og du får den største pik. Du tror, du kan flyve din fede ørn. Spis du lige i hjørn. Yep. Gjorde dig din fede spand, skal jeg drukne dig i vand. Din forpulede lille Anders And. Du hører musik, imens du prut og spiser fucking krudt. Stop nu for fanden, kald dig Andy, når du bliver kørt ned af en handy. Du ruller ned af en vej, din fede flæskesteg. Du har så en lille diller, du kan den lille biver. Din næse er så stor, du fik den af din mor. Yeah, Rumble, din læs, håber du bliver kørt ned af en hest. Jeg syv din lille kælling, jeg håber du bliver kørt over af en ælling. Du er så tyk og grim, jeg har lyst til at gemme dig i en hal. Yeah. Sliv, tag en hiv af din fars stive piv. Din far kalder sin gilder pivot, og du giver ham en ordentlig tur med lille iver. Yeah, yeah, yeah. Sviv har en nos og mister den i denne kiosk. Sviv din mongol, hvorfor fanden sidder du fast i din kørestol? Yeah, yeah. Du kalder din hund for Lars Rører Æg. Ha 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 ha. Lars Rører Æg. Tag dig sammen, eller jeg giver dig test, hej. Yep, ses. Jeg er tilbage, rolig alle. Tag jer sammen og lyt, og det er nu. Ja, nu er I på skiderne af det samme. Jeg finder min pistol, og så ser det. Hvad siger du nu? Du ligger der og ligner en lille brud. Haha, jeg kylder rølle, hold nu kæft, pølle. Ja, dig pølle fucker, bliver du kørt ned af Harry Potter. Yeah, yeah, yeah. Har du set en sok, så hiv en mini-stok. Yeah, stok, din dealer mand er knæpt i en krop. Yeah, motherfucker Harry Potter. Yeah, yeah. Han kommer og kører dig ned, din fede lille ske. Yeah, yeah. Hvad sker der for, Amu, du kører taxa? Hvad sker der for den, mand? Hvad hvis de ikke vil betale? Yeah, vil du så bare have en banan? Eller hvad? Hvad sker der nu? Hey, det er nu det sker. Hvad sker der, Amu? Du kører ikke som en lyn, men mere som en Marie Høen. Yeah, yeah, yeah. Jeg slutter af nu, alle. Jeg gider ikke at rap mere palle. Jeg vil ud og lave en pølle. Ja, i min toilet og ikke i en mølle. Yeah, hvorfor fanden skal jeg skide